Io la sto facendo qui. Oh, ma non è vero. Sarei messo mai lì. Tinitignan katabunan mo ang kamay mo, tinitignan ka kasi nila. Tag det på, så vi kan se. Jeg tænker det. Jeg skal nok holde over, så. Ja, det skal jeg. Nej, så det kan ikke leve, det skal man sige sådan en. Prøv at vise Ole, der trusse. Ja, så vi har også trusse. Oha, så vi skal hjem på den her nu. Hvad for noget? Hvad? Trusse. Oha, pas op på Eva. Nu skal du blive vel igen. Merry Christmas, Philippines. Sweet home as the misty star, stranger making the most of the dark. To my two their bodies become one. Ay, la gabe, malaking para.
Vi skal lave en lille, vi skriver ned, så skal vi lave en gammel. Ja, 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 så. Så længe jeg ikke bliver dæmpet. Jeg bliver dæmpet langsomt. Nej, nej, jeg skal godt nok ned og have nye briller, men det er flinde håber jeg. Stille. Jeg er stille og roligt. Stille efter en storm. Det er omvendt. Hvor var din jakke, Anna? Det gør vi nok. Ringe bare, hvis du er på vej. Jeg ved ikke, vi snakker om... Det er jo ikke, hvor de var. Måske skulle køre også forbi. Ellers skal jeg nu køre helt ud til dem, jo. Hvor vi bor lige her. Måske var det...